Hej, det er Jesper Bergstrøm. Jeg har været selvstændig i snart 20 år, og jeg har altid skulle ud og sælge mig selv, og den viden, jeg har, og de kompetencer, jeg havde. Og det betyder også, at jeg har gået til rigtig, rigtig mange forskellige netværksarrangementer og kundemøder osv. Og nogle gange er det gået rigtig godt, andre gange er det gået mindre godt. Men jeg husker tydeligt for nogle år tilbage, hvor jeg lige pludselig fandt ud af, at der var en helt bestemt ting, jeg kunne gøre for, at jeg performede meget bedre på mine kundemøder. Og det var, at hvis du forestiller dig, at man skal ind til et møde med nogen, og man vil gerne gøre det rigtig godt osv., og så har man ligesom en linje, og i den ene ende af spektret, der kan du gå ind med en energi eller en intention om, at du faktisk er lidt ligeglad med personen. Du kender måske de der typer, som man kan mærke på dem, at de ikke er så interesserede i dig, de er faktisk lidt ligeglade med dig osv. De har sådan en lidt ligeglad energi. Så er der i den modsatte ende af linjen, der har du det, som jeg vil kalde at være needy eller være desperat. Du ved, typisk en sælger eller en, der går ind på et møde med en, og de vil gerne have, at du skal sige ja til et andet. Og så kan du mærke på dem, at de er sådan alt for desperate og de er alt for needy. Det er også et no-go, så du skal hverken være her eller her. Men jeg fandt faktisk ud af, at jeg lærte, at jeg skulle være i midten. Og det er det, som jeg kalder, at man være friafhængig. Og når du er friafhængig, så går du faktisk ind til et møde, eller på en date, eller på en eller anden situation, hvor du skal mødes med nogen, med et mindset, der hedder, jeg vil rigtig gerne have dig som kunde, men jeg kan også godt leve uden. Så hvis du har et mindset om, at du rigtig gerne vil have den her person som kunde, og lave et samarbejde med den, men du kan også sagtens leve uden, så kommer du ind med en energi til det her møde, som der bare ligesom signalerer, at du har selvtilliden i orden, og du hviler i dig selv, og du er rolig, du er hverken desperat eller kold i rumåsen. Og det betyder altså, at du har langt større sandsynlighed for, at kunden siger ja til dig og det, du har, fordi du hviler i dig selv, og du connecter meget bedre med folk. Hvis du vil høre mere om det her, så laver jeg i dag på min launch day af mit nye online-program, der laver jeg faktisk i aften kl. 20, laver jeg et webinar, hvor jeg giver dig en masse gratis tips og tricks til, hvad du kan gøre for at blive meget bedre til at sælge dig selv ind og performe godt ude på kundemøder. Så bare lige tryk på linket, og så ses vi i aften kl. 8. Vi ses derude!